Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg skal fortælle dig om denne sko fra Superfit. Vi ser her fat i en hjemmesko, lavet i et blåt bomuldsmateriale. Det er faktisk 100% bomuld. Med sølv, sommerfugle, turkise hjerter og rigtig pige er den. Hjemmeskoen her åbnes med velcro. Nem at komme i og kan strammes helt til, så pigefødder, der er god smalle, er rigtig, rigtig gode i den her også. Sålerne er meget, meget bløde og fleksible. Som vi kan se hernede under, så er det simpelthen lufthuller i, så den er god og den bare. En rigtig god hjemmesko. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.